lukkedage, eller har den mange? For der er nemlig stor forskel fra kommune til kommune. Det viser en ny opgørelse. Og ifølge opgørelsen, så har nogle kommuner 0 antal lukkedage. Nogle andre har helt op til 22 lukkedage om året. Så nu vil Social- og Børneminister Maja Mercado have kommunerne til at stramme op. Tvillingerne Mia og Nico går i børnehave i Holbæk Kommune. Her har daginstitutionerne 19 lukkedage om året, og det frustrerer deres mor, Heidi Arming Andersen. Vi er nødt til at skal planlægge vores sommerferie, eller juleferie, eller hvad som helst, hvor de har lukket. Hvor det er dyrest at komme ud og rejse for sammen. Men i Holbæk har de ikke råd til at færre end de årlige 19 lukkedage, lyder det fra kommunen. For at være ærlig, så har det jo været en spareøvelse, men samtidig også bedst udnyttelse af de ressourcer, man har på området. I en kommune skal vi jo have alle ressourcer til at hænge sammen. Ifølge en opgørelse, hvor Børne- og Socialministeriet hentede tal fra alle landets kommuner, er der stor forskel på, hvor mange lukkedage de forskellige kommuner har. I nabokommunen Sorø mener borgmester Gert Jørgensen, det er et spørgsmål om prioritering. Her har kommunen kun 4 lukkedage om året. Familien får en større frihed til at planlægge deres ferie. De er afhængige af, hvornår daginstitutionen er lukket. Og erhvervslivet får nogle mere fleksible arbejdskraft i forhold til, at ikke de også skal bede om ferie på samme tid. Og flere kommuner bør lade sig inspirere af Sorø, det mener børne- og socialminister Maja Mercado. Vi kan jo se, at det kan lade sig gøre. Altså, der er jo kommuner, som har helt ned til 0 lukkedage, og hvor de altså finder ud af at få organiseret det på en god måde. Men det er naturligt, der er et forskelligt antal lukkedage i de forskellige kommuner. De lokale behov er nemlig også forskellige, mener Kommunernes Landsforening. Du kan have en situation i en kommune, hvor der netop er meget få børn til stede på de her lukkedage, der er det jo snusfornuftigt at bruge ressourcerne bedre ved netop at lukke nogle institutionerne, men samtidig sørge for, at der er pasning, men blot et andet sted. Heidi Arming Andersen vil ikke aflevere sine børn i en institution, de ikke kender. Derfor håber hun stadig, Holbæk Kommune vil skære ned på antallet af lukkedage. Drømmescenariet, det var simpelthen, at børn bag alle børnehaven kun havde lukket mellem jul og nytår. Og måske sidder du nu og tænker, gud ved, hvor mange lukkedage de så har i min egen kommunes institutioner, ja, så kan du finde svaret her på DR's hjemmeside. Klik ind på dr.dk.